Ja, vi vil bruge regneark til at vise, hvad Eulers metode er. Eulers metode er en metode til at numerisk løse nogle differentialligninger. Og det anvender man jo så analytisk til at se på, hvornår man kommer tættest på, eller tilnærmer sig den eksakte værdi til et bestemt punkt på den her funktion. Her har vi som sagt brugt Excel til at udføre de her beregninger. Og til at starte med har vi differentialligningen her i mærke lig x minus y. Og vi har så valgt, eller som opgaven sagde, at vi skal have en steplængde til at starte med på 0,1. Og her har vi vores værdi, når x er 1 af y2. Og til at starte med, så går vi som 0,1 ud af x-aksen hver gang, altså vores steplængde. Og derved beregner vi y-værdien, eller dy over dx, som det hedder, ved at tage x-værdien minus y-værdien, eller plus y-værdien, minus y-værdien er det jo så, og derved får vi dy over dx. Derefter så går vi steplængde ud, plus 0,1, og igen der siger vi x-værdien minus y-værdien. Og y-værdien, den finder vi i den her funktion ved at vi siger den forgangne y-værdi plus den forgangne dy over dx, og så ganger vi det så det hele med steplængden. Og det her det foretages så hele vejen ned igennem, hvor man i Excel har den her smarte funktion, og man kan trække, og man så kan trække det hele ned, og den så regner det ud for os. Og det foretager vi så med den her steplængde på 0,1, og der finder vi så, at den ved x ved halvanden får vi y-værdien 1,68. Og der kan vi så sammenligne med den eksakte værdi, som er 1,71. Så herover ved siden af, det er egentlig de samme data, vi har plottet ind her. Vi har plottet en steplængde på 0,01 i stedet for 0,1. Det gør, at vores resultater bliver mere eksakt, mere præcise, ja. Hvilket giver os et bedre overblik i, hvordan grafen kommer til at se ud. Her har vi også brugt flere funktioner, så vi igen når ned og rammer 1,5, men dog er steplængden kortere. Det med, at vi har en kort steplængde, det gør også, at vi nærmer os den eksakte løsning endnu bedre, end vi gør, hvis vi har en lavere steplængde. Og der kan vi så se over på funktionen, hvor vores steplængde er 0,1, at vi tilnærmer os værdien så nogenlunde, som vi også kan se herover, så er den ikke helt præcis. Og det vi så gør ved at forkorte steplængden, altså til 0,01, gør, at vi tilnærmer os funktionen meget bedre, altså den eksakte løsning på den her differentialligning. Og der kan vi så se hernede, hvor vi har ved halvanden herover, hvor den er på 1,71, den eksakte, og vi har fået værdien her, 1,68. Så kan vi gå herned og se, at ved halvanden, der er vi faktisk meget, meget tættere på den eksakte løsning. Og det er det, Eulers metode bruges til, at vi tilnærmer os den eksakte løsning til en differentialligning, altså så frem der er en eksakt løsning, og vi kan finde den. Ellers tilnærmer vi os bare værdien så godt som vi kan ved at forkorte steplængden.